Velkommen til Alfa Fredensborg. Kom indenfor. Hej, jeg hedder Jørgen Maltesen. Jeg er leder af døgnbehandlingscenteret Alfa Fredensborg. De fleste mennesker, der ankommer heroppe hos os, har forsøgt at løse deres problemer med stoffer rigtig mange gange selv derhjemme. Grunden til, at det kan lykkes heroppe, det er faktisk, at vi er mange sammen om at gøre det. Alle dem, der er på institutionen, har stoffrihed som mål, og de gennemgår deres nedtrapning og bliver stoffri sammen. Vi har ansat personale, psykologer, socialrådgivere, pædagoger og psykoterapeuter til at hjælpe dig, og vi har også en rigtig sød kok. Hej, jeg hedder Anne Birgitte, og jeg er kok på Alfa Fredensborg. Og når du er her hos os, så kan du komme ned til mig og hjælpe med at lave mad. Jeg hedder Jan, jeg er psykolog, og jeg har tilbageslagsgruppe, og derudover så vil jeg snakke med flere af jer, der er her efter behov. Hej, jeg hedder Christina, og jeg arbejder på Alfa som primærrådgiver. Hej, jeg hedder Linda Petersen. Jeg er sekretær heroppe på Alfa Fredensborg. Udover en masse praktiske opgaver, beskæftiger jeg mig også med de pårørende, så det er mig, der taler med jeres familie, når de ringer herop og vil høre, hvordan det går. Det eneste krav, der stilles til dig her på Alfa Fredensborg, det er et ønske om stoffrihed. Vores behandling er opbygget i 3 faser. Det er afgiftningsfasen, første stoffri fase og anden stoffri fase. I afgiftningen der er dit primære mål at blive afgiftet, det vil sige blive stabil i medicinen og finde ro og tryghed ved at være her. I den første primære fase, der gælder det om at lære en masse om afhængighed, som gør, at du er i stand til at løse dine problemer uden at tage stof. I den anden fase, primær 2, der vil det være sådan, at der vil du gå til hjem på weekend og klare dig selv. Det vil være meget, meget fint, hvis Alfa gik hen og blev et sted, som du kan få dit hjem undervejs. Det med at give et godt råd til nye beboere, det er svært. Fordi at, jeg kunne godt have lyst til at sige til dem, at de skal ikke være bange. Men det er de, når de kommer. Så at, det er det at træde ind til et helt nyt liv faktisk. Og måske er det i virkeligheden det, der kan være godt at forberede sig på. Måske indhente lidt viden omkring stedet og sørge for at få et ordentligt forbesøg. Det skulle være et godt råd. Hvis du giver et godt råd til jer, der kommer til Alfa Fredensborg, så skal det være, at I vægter 2 ting. I vægter selvrespekt, og I vægter tillid. Selvrespekt, fordi at det er meget vigtigt, at I selv er opmærksom på jeres behov og hvad der er vigtigt. Og tillid, at I ligesom møder os behandlere og de andre på stedet, og går i dialog og snakker. Det er det, man lærer mest af. Vores regelsæt er faktisk ret unikt opbygget. Grundprincipperne i det er frihed under ansvar. Det betyder, at man må rigtig mange ting allerede fra starten af på Alfa Fredensborg. Ja, hej, jeg hedder Solveig. Jeg arbejder heroppe på Alfa som medicinansvarlig, og når det er, du kommer herop til Alfa, så vil du efter indskrivningen komme ind til mig og tage medicin. Og vi finder så sammen ud af, hvad du skal have af nedtrappelsesmedicin. I afgiftningen kan man godt være ret skrøbelig. Du laver i samarbejde med vores læge en nedtrapningsplan, som sikrer, at du kommer abstinensfrit igennem din nedtrapning. Foruden mig, der har vi også en praktiserende læge heroppe hver mandag, og hvis der er noget psykiatri, så har vi en psykiater, som også kommer herop. En vigtig del af nedtrapningen, det er, at du som sagt selv er med til at bestemme din nedtrapning, fordi den er jo forskellig for hver enkelt. Når du har sluppet dine stoffer i afgiftningen og kommer over i primærfasen, så vil du opleve at stå lidt uden en løsning. Og du har brug for noget terapi og hjælp til at kunne løse dine problemer, som opstår. Du vil få dit eget værelse,
Du vil højst sandsynligt indrette værelser, som du godt kan lide, og gøre det hyggeligt for dig selv, sådan så Alfa bliver en base for dig. Det er vigtigt, at du føler dig tryg heroppe, mens du er her. Når du føler dig tryg med behandlingen, så vil du også kunne åbne dig og fortælle om de problemer, som du har. Når man er i den stoffri fase i starten, så er der et intensivt terapeutisk forløb. Og der bliver også stillet nogle krav til dig omkring med struktur og hverdag og sådan nogle ting. Når du kommer fra afgiftningen af, så kommer du typisk enten til primærgruppen eller tilbagefaldsgruppen. I primærgruppen der beskæftiger vi os med, at du lærer alle de relevante ting, der er at vide omkring kemisk afhængighed, hvorfor du tager stoffer, og hvad det gør ved dig, og hvilke konsekvenser det har haft for dit liv. Når du kommer til primær 2-fasen, så vil det være sådan, at du vil komme til at opleve en øget grad af frihed. I primær 1 må du f.eks. kun gå op til byen sammen med nogle andre beboere, men i primær 2 der kan du faktisk selv tage hjælp på weekend. Du oplever samme behandlingsintensitet i primær 2, som du gør i primær 1. Men i primær 2 der forventes du, at du klarer dig selv lidt bedre. Gennem din behandling her på Alfa, der vil du blive introduceret til et fællesskab, der hedder NA, som er en selvhjælpsgruppe for andre, der har samme misbrugsproblemer som dig. Når du er kommet igennem primær 2, så kommer du faktisk frem til det, der hedder en udredning. Og det betyder, at behandlingen er slut, og du skal videre til noget andet. Udredning er sådan en ceremoni, som giver sådan en mønt her i slutningen. Og den her mønt, den betyder faktisk, at du på resten af dit liv kan komme på Alfa Fredensborg, hvis du har en dårlig dag eller en dårlig weekend, eller du bare har lyst til at se os igen. Så er du altid velkommen. Når du bliver ringet ud herfra, så har du muligheden for at deltage i møder og få ekstra hjælp derfra. En anden god ting vil være at sørge for efterbehandling, så du kommer ud i din egen bolig på en god måde og vil få den hjælp, du har brug for. Vores socialrådgiver heroppe kan hjælpe dig med at få styr på dine økonomiske sager. Hun har før været i Kriminalforsorgen og har stor erfaring med at samarbejde med Kriminalforsorgen. Så hvis du har noget kriminalitet og nogle ting, noget retssager og noget, så vil hun kunne hjælpe dig med det også. Hun samarbejder med dine kommunale sagsbehandlere om at få din sag til at køre så glat som overhovedet muligt. Og vil også sammen med dine kommunale sagsbehandlere hjælpe dig til indstillinger til lejligheder, eller hvad der nu kunne være for at få dig på fod til, når din behandling er færdig. Og når jeg tænker på, hvad der er blevet vigtigt efter Alfa, så vil jeg sige de samme råd, som jeg gav før, med tillid og selvrespekt. Men derudover er det også meget vigtigt, at man indstiller sig til, at man kan ikke gøre det alene. Det er vigtigt, at man ligesom rækker ud til andre og ligesom har nogen omkring sig, som kan hjælpe en til at holde fast. For ellers vil man meget let kunne gå tilbage og gøre det, man plejer at gøre, inden man kommer i behandling. På Alfa Fredensborg der har vi nogle traditioner. En af dem er blandt andet, at hvert år holder vi en sommerfest, hvor alle tidligere beboere og samarbejdspartnere og beboernes pårørende bliver inviteret med. Alfa Fredensborg har været en løsning for rigtig mange mennesker, som er kommet ind i behandling. Min egen personlige målsætning for, hvor god behandling skal være, det er faktisk, at jeg ønsker, at det skal være et sted, hvor jeg vil kunne sende mine egne børn hen, hvis de en dag fik problemer med stoffer.